jeg, det går bare mod, det er ligesom persillen der. Jeg siger, hvad er det noget? Det er allerførste gang, jeg får det jo. Jeg tænker, det kan man ikke få for mange blade. Hessen, var det guffi? Nej. Tak for lige. John, han siger ligesom sådan en blyantspids at se på, ikke? Det kører på, det forsvinder. Det er rigtigt. Det var det friske. Men lidt sjovt, så tak for det. Tak, far. Og tak, mor. I hvert fald, skal han var lige ude og klippe. Hold da. Det var da. Ej, hvor fedt, mor. Det skal vi da huske. Vi må lave sådan en farm, mor. Jamen, jeg laver endnu på altanen nu til det hedder Snøfles mælkebøtter. Ja. Baba? Ja? Han er helt vild med mælkebøtter. Mælkebøtteblade. Ja, det ved jeg. Jamen, det er ligesom persillen, det her. Ja. Hvor han har lige tyret det ned. Jamen, det er også det, de spiser. Jamen, det er bare fedt at se, fordi... Hvor blev det ærende? Ja, har man spist det? Har man lige spist det? Så er det præcis. Sig mig, du er en lille hund? Det elsker. Er du en lille hund? Jeg elsker det. Det var helt utroligt, han strækker sig som en lille hund. Ja, det gør han mod det der. Hvor en god mand, tror jeg. Jeg ved det ikke helt.